Ja, indimellem savner jeg selvfølgelig mit gamle arbejde, men... det ved jeg ikke. Indimellem er det som om, at Jesper bebrejder sig selv. Men samtidig så føler jeg også, at det hele er min skyld. Jo, men hvis jeg nu havde kunne overtale ham til at tage en taxa hjem fra festen den aften, så var det her jo aldrig sket. Nej, han både drikker og kører bil stadigvæk. Så nu kan jeg også høre, at Jesper han kommer derude. Vi må så også hellere slutte, ikke? Jamen tak, fordi du ringede. Det var rigtig sødt af dig. Ja. Ja, og lad dig nu ikke gå for meget på af det hele, vel? Husk på, at du har stadigvæk 2 dejlige børn. Ja. Ja, det skal jeg nok. Jamen, vi snakkes ved. Det er godt. Hej. Det var tidligt, du er hjemme. Hvordan har din dag været? Du ser lidt træt ud. Nå. Det var Lise, der ringede. Karen har inviteret børnene med på ferie, men de har sagt nej. Og der var Karen godt nok blevet sur over. Helt ærligt, hvad hun forestille sig? Jeg synes, du skulle bekymre dig mere om det, der sker inden for dine egne 4 vægge, i stedet for at sidde og sladre telefon med Lise hele dagen. Bevares, hvis det skal være med den mine på, så skal jeg gerne undlade at fortælle dig om, hvad der foregår uden for de her 4 vægge. Det er heller ikke noget, jeg ved noget om efterhånden. Hvem har tisset på din sukkermad i dag? Gitte, jeg vil skilles. Den er god med dig. Jesper, jeg ved godt, at du samtidig har det dårligt med det, der skete. Men der er ingen af os, der kan ændre på det. Sket er sket. Gitte, jeg vil skilles. Sig mig, hvad der er i vejen med dig i dag? Det er ikke noget, der er sket i dag. Jeg har tænkt på det længe. Jeg har set en del til Helle fra kontoret på det seneste. Jeg vil skilles. Helle Nielsen? Ja. Vi er forelskede. Hvor længe er det stået på? Det ved jeg ikke rigtigt. Du må da vide, om det er 3 uger eller 3 år. Det er vel 1,5 års tid siden vi... Siden I hvad? Siden I begyndte at knippe, eller hvad? Du er vulgær, Gitte. Det var slet ikke på den måde. Hvad mener du? I går måske i seng med hinanden? Jo. Det er meget smukt. Ikke sådan, som du vil gøre det til. Men det er da pragtfuldt at vide, at ens mand har fundet ud af, at det kan være smukt at elske med en kvinde. Tillykke med det. Hvordan har du så tænkt dig, at den skilsmisse skal foregå? Jeg har tænkt mig at flytte op i sommerhuset. Jeg har taget på fridag, som vil bruge til at få styr på alle detaljerne. Jeg mener, der er jo ikke nogen grund til at få noget advokat på, vel? Vi kan vel sagtens blive enige om, hvordan det hele skal fordeles, ikke? Du har for eksempel ikke noget at bruge sommerhuset eller bilen til. Heller jeg har set på et dejligt hus på Strandvejen. Så har jeg tænkt mig at sælge huset her. Du får ikke brug for al den plads, når du skal bo alene.
Du kunne jo flytte ned i en af de små lejligheder nede ved rumkørslen. Jeg skal selvfølgelig nok hjælpe dig med at flytte. Men Pelle, den kan jeg altså ikke have med. Hende, hun bryder sig ikke om hunde. Gitte. Lad mig være. Det er Jesper Bang. Ja, god aften, Dr. Svendsen. Nå, har du så fået svar på de prøver? Jamen, det behøver vel ikke komme ind i en konsultation for at få at vide. Nej, jeg er på vej op i sommerhuset, hvor jeg bliver nogle dage. Lad mig nu bare få det svar. Så slemt kan det vel ikke være. Ja, jeg vil gerne have svaret med den samme. Hvad siger du? Mener du? Nu har jeg fortalt det. Hun tog det som en meget pænt. Hvad med dig? Hvornår siger du det? Ja, det er fordi, der er noget andet, jeg må fortælle dig. Kan vi ikke mødes? Jamen, jeg vil helst ikke fortælle det i telefonen. Hvornår har du så tænkt dig at køre? Det bliver ikke til noget længere. Hvad mener du? Helle synes ikke, vi skal gøre det nu. Nå, jeg troede ellers, I var så forelskede, og I var så enige om alting. Ja, men det er noget andet nu. Hvad mener du med nu? Ja, efter Dr. Svendsen ringede. Har han haft ringe? Hvornår gjorde han det? Han ringede mest ude på badeværelset. Fik du så svar fra prøverne fra sidste uge? Ja.
Hov. Ja, det er ikke så godt. Der er ikke mere, de kan gøre. Og så vil Helle ikke have, at I flytter sammen alligevel. Nej. Hun har bestemt sig for ikke at sige noget derhjemme nu. Ja, lige nu. Man kan da ikke det ene øjeblik være vildt forelsket, og så pludselig... Dr. Svendsen, han sagde, at jeg har et sted mellem 6 måneder og et år tilbage at leve i, så det er nok bedst, jeg bliver her hos dig nu. Bedst for hvem? Har du ikke tænkt dig at blive her for min skyld? Hvad mener du? Er du ikke glad for, at jeg bliver? Helt ærligt, Jesper. Du har jo fundet drømmekvinden. Du har fundet dit drømmehus på Strandvejen. Du har ovenikøbet planlagt alle detaljer med vores skilsmisse. Jeg synes virkelig, du skulle flytte. Jamen, jeg har ikke lyst til at flytte nu. Jamen, jeg har heller ikke lyst til at bo i en lejlighed nede i rundkørslen. Det var ikke sådan ment. Nå, hvordan var det så ment? Ja, hvis du ikke havde lyst til at flytte derned, så havde vi jo nok fundet noget andet til dig. Ja, det bliver jo så fri for nu. Når kører du så? Kører. Ja, op i sommerhuset. Jamen, jeg har ikke lyst til at flytte op i sommerhuset helt alene i Tekno, hvis jeg får det rigtig dårligt. Ja, det vil godt nok være ærgerligt. Jeg har forresten aftalt med Birte, eller jeg har tænkt mig at aftale med Birte, at hendes barnebarn skal komme og gå tur med hunden fremover. Det er jo slet ikke nødvendigt nu. Jo, det er. Jeg synes, du skal flytte under alle omstændigheder. Faktisk vil jeg gerne, at du kører nu. Jeg skal nok ordne alle detaljerne, også uden advokatbistand. Jeg har forresten hørt, at man kan få sin hjemmehjælp med sig på ferie i sommerhuset. Jeg tror faktisk, jeg vil blive deroppe hele sommeren. Nu. Hvornår kører du så? Øjeblik! Jesper, døren er åben. Bare kom ind. God aften. Det er politiet. Er det Gitte Bak? Ja, det er mig. Der er desværre sket en ulykke for Bak. Deres mand kørte midt ude på vejen, og den modkørende lastbil kunne simpelthen ikke undgå at ramme ham. Han døde øjeblikkeligt. Skal vi sende ud efter nogen, der kan være hos dem? Nej, det gør ikke noget. Jeg har det fint. Nu har jeg det fint.